Velkommen til den her video her jo. Jeg skal lige have noget hash. Eller, det er ikke hash vel, men jeg skal lige røge en to eller. This is very good, very good, very nice. Ja. Nå. Ja, men velkommen til. Begge mand og ven. Vi starter hårdt ud med lidt røg. Lugter rigtig godt. Sådan noget. Og hvad vil man lege med ild derhjemme? Fordi det er rimelig sejt at gøre. Det er kun seje mennesker, der kan gøre det. Og I fucking tabere. Burde vi lukke det? Er du sikker? Det tænker jeg, at vi gør. Så. Første gang Pigman ikke er for sjov, hva'? Ja. Lortet joke. Som ikke engang var en joke. Nå, jamen velkommen til. Det her det er mit nye skur. Ja. Det er mit nye skur. Det er lidt røget herinde nu. Jeg ved ikke hvorfor det er så røget herinde. Men det er det åbenbart. Lugter lidt herinde også. Så måske burde vi lige åbne den dør her. Og lige for at få lidt frisk udluftning. Og ja, der er en helt anden del herude. Som bliver malerstation og sådan noget. Ja. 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 Trillebør. Ja. Men på en måde så er det også dumt, at vi leger med ild herinde. Fordi som I kan se, det hele er lavet træ. Så det gør det hele meget sjovere. Ja. Vi ses. Husk at